hvorfor er I lukket? Vi har 600 mennesker, der sidder og venter på det bibliotekspolitiske topmøde. Michelle, det er ikke her. Det er ude i Aalborg Kongres og Kulturcenter. Det foregår derude. Det er ikke herinde på biblioteket. Hvad så? Jamen, biblioteket er lukket. Vi har kun dusen, du kan ringe og bestille bøger og hente dem ned i bogbusgaragen. Kan bogbussen så ikke køres derud? Jo, hvis det, vi skal skynde os, så lad os da gøre det. Det er nu. Okay, så kom. Velkommen til det bibliotekspolitiske topmøde, og velkommen til formanden for Danmarks Biblioteksforening, Sten Bording Andersen. Tak, Michelle, og det var dejligt, at du også kunne være her. Ja, i dag skulle vi jo holde møde her i Aalborg. Jeg ved, at der sidder en masse bag skærmen. Ja, faktisk næsten 600 mennesker. Det er ny rekord. Masser af kulturpolitikere, masser af folk med biblioteksfaglig indsigt. Det glæder vi os til. Jeg vil selvfølgelig også sige tak til alle jer, der har bidraget til det her event. Der er en helt setup her. Vi har også en tak til udstillere og sponsorer, som også har kunne være med. Det er vi også glade for. Corona, det vil ikke bare påvirke hele formen, men det vil også spille ind i dagens tema, hvor vi starter formiddagen med inspirerende oplæg om, hvordan kulturen kan genstarte tiden efter corona. Det sætter vi også til debat. Vi får også besøg af kulturministeren og en række andre politikere, ikke mindst KL's formand for kultur og erhverv. Og der sætter vi det fulde potentiale til debat. Så glæd jer. Vi er stadigvæk her på scenen i Aalborg, og der er der heldigvis en del, der kommer op og står på den med afstand og med afsprittede hænder. Og der vil være masser af debatter og mulighed for at skrive til os undervejs. Tak til Aalborg Kommune for at lægge hus og arbejdskraft, og tak til biblioteket for en fantastisk inspirerende samarbejde, som I vil opleve frugterne af i dag. Og ikke mindst tak igen til Aalborg for at stå for det bibliotekspolitiske topmøde. Og så vender vi tilbage igen i 22, og det vil vi glæde os til at gøre det i fysisk form. Og så vil jeg gerne byde velkommen til borgmester Thomas Kastrup Larsen, som også gerne på byens vegne vil byde os velkommen til Aalborg. Værsgo, Thomas. Men tak skal du have, og kan alle sammen velkommen til Aalborg. I år, der kan I kun være med digitalt, men næste år, der kan I heldigvis komme her fysisk, og så skal vi have et rigtig, rigtig godt bibliotekstopmøde, og det får vi jo også i dag, hvor der er rigtig mange gode ting til diskussion. Aalborg Kommune, det er en kommune i en fantastisk udvikling. På nuværende tidspunkt, der er vi vokset bare de sidste 10 år med omkring 25.000 flere indbyggere, og i de næste 10 år, der regner vi med, at vi kommer til at vokse med et lignende antal. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, som der vælger os til. Faktisk i 2020, der var jo den kommune i hele Danmark, der havde allerflest tilflytter, også i forhold til både København, Aarhus og andre steder. Og det er jo noget, som der er, at vi er glade for, at der er mange, der vælger os til. Rigtig mange af dem, der vælger os til, det er unge mennesker, som kommer her for at læse. Og det er faktisk sådan, at ud af Aalborgs befolkning på omkring 220.000 indbyggere, der er de 45.000, det er studerende, det er uddannelsessøgende. Og det er virkelig noget, som der sætter sit præg på byen i forhold til, hvordan det hele det udvikler sig. Det er også klart, at når der er, at man ser på kommunen og byens udvikling, jamen, så sker der også rigtig meget. Der er rigtig mange investeringer og byudviklingsprojekter, som er på vej, jo netop fordi, at der er så stor en tilflytning. Og det er vi glade for, men vi forsøger også at gøre det på en god og en afbalanceret måde, hvor der er, at vi prioriterer det grønne rigtig højt. Hvor der også er, at vi prøver at tænke nye former for mobilitet ind i forhold til den måde, som der er, vi kan komme rundt i vores by på. Lige nu, der bliver jo diskuteret rigtig meget infrastruktur i Danmark. I går kom det frem, at der er en tredje Limfjordsforbindelse i pipeline i regeringens nye udspil til infrastruktur rundt omkring Aalborg. Men noget af det, som der er, at vi også kigger på lokalt i forhold til at få fremmet en cykelgangbro på tværs af Limfjorden ved Musikkens Hus, og så over til den nye bydel, der hedder Stigsborg, hvor der er, at vi regner med, at den i fremtiden vil komme til at tage ca. 13.000 daglige rejsende, gående, cyklende, løbende, altså grøn form for mobilitet. Og det tror jeg, det er rigtig vigtigt at tænke, det her grønne form for mobilitet ind i byens udvikling, fordi det er med til at stimulere til, at man får et
aktivt, et levende byliv og en rigtig, rigtig god atmosfære i byen. Men udover byudviklingstingene og alle de mange investeringer, som der foregår her i kommunen, så foregår der også rigtig meget på kultur- og biblioteksfronten. Og rent faktisk så er det jo sådan, at hvis der er, at vi skulle sige, hvad er Aalborgs største kulturinstitutioner? Vi har mange, vi har Musikkens Hus, vi har Aalborg Kongres Kulturcenter, vi har Kunsten, vi har et stort nyt artscenter på vej ned på Spritten osv. Men den største kulturinstitution, det er faktisk Aalborgs biblioteker. De har over 1,4 millioner besøgende hvert eneste år, når det er ellers, at de kan få lov til at holde åben. Men selv når det er, at man ikke kan komme der fysisk, så er der jo rigtig mange, som bruger bibliotekets ydelser digitalt. Så det er en rigtig vigtig kulturinstitution, som danner ramme om rigtig mange ting i hverdagen. Danner ramme omkring møder mellem mennesker, hvor det er, at de kommer i forhold til at læse dagens avis, eller læse en bog, eller gå på opdagelse langs hylderne osv. Men det er også mødested for rigtig mange unge, som det er, der kommer i forhold til at passe deres uddannelse, fordi at man kan sidde og lave gruppearbejde, man kan sidde og forberede sig, man kan bruge det som læsesal, og på den måde være med til at give biblioteket som mødested det her liv, som det er, og det her møde mellem mennesker, som det er så enormt vigtigt. Nu blev det jo nævnt her i formandens indledning, at kultur betyder rigtig meget i forhold til vores velvære og i forhold til alt det, som det er, at vi har været igennem her i forhold til covid-19. Og jeg tror, der er rigtig mange af os, der føler, at 2020 og også det, der er gået 2021 indtil videre på en kulturel fond, har været temmelig mært. Og det har det jo været, fordi at vi jo ikke kunne komme ud og få alle de der oplevelser, arrangementer og ting, som der er med til at give livet værdi, som er med til at provokere en, er med til at give en ny inspiration. Men vi tænker i Aalborg Kommune, at kulturen faktisk er noget af det, som der er, der skal med til at genstarte vores kommune, når der er, vi på den anden side af covid-19. Og derfor har vi lavet nogle rigtig store genopstartspakker, hvor vi har meget fokus på kulturen. Både bibliotekerne, Ordkraft for eksempel, som er jo vores fantastiske litteraturfestival, som jo er nu blevet udskudt 2 gange, men her den 18. september, der får vi så Ordkraft til Aalborg i Ordkraft. Og det glæder mig rigtig, rigtig meget til at skulle stå på scenen dernede. Men vi har også gjort rigtig meget i forhold til at bruge kulturen som værende noget, der kan være med til at få simpelthen genskabt mange af de relationer og de ting, som der er, der har betydet meget for unge mennesker og mennesker generelt i forhold til det at være sammen og det at have et godt socialt netværk. For mig var det en virkelig træls oplevelse at kunne sidde en dag og læse på forsiden af Berlingske Tidende, at halvdelen af alle unge mennesker, de føler sig ensomme i den her tid. Og jeg ved jo, at ensomhed og den isolation, som der er, at vi jo alle sammen har været igennem her i forbindelse med covid-19, har betydet rigtig, rigtig meget i forhold til den trivsel, som mennesker har. Og derfor så har vi så også sagt, at en af de måder, vi kan modvirke nogle af alle de her udfordringer, det er simpelthen ved at sætte fuld gas på kulturelle arrangementer, støtte op omkring vores kulturinstitutioner. Og det gør vi ved bagkortskoncerter, det gør vi ved fællesspisningsarrangementer, det gør vi ved at give unge kunstnere mulighed for at komme ud og optræde alle mulige steder osv. osv. Vi har virkelig givet den gas på den front, fordi det er, vi ved, at kulturen og mødet mellem mennesker, det betyder rigtig meget. Men helt afslutningsvis vil jeg bare sige tak til alle jer, der arbejder med det her område, og gør noget i forhold til at revitalisere det, for at få kulturen ud til folk. Og også i forhold til at sige, at jeg synes, at vores bibliotek er en fantastisk vigtig samfundsinstitution. Det, at der er 1,4 millioner besøgende på Aalborgs biblioteker hvert eneste år, siger noget om, at rigtig, rigtig mange mennesker, de bruger bibliotekerne, fordi det er, at det gør en forskel for dem, fordi det betyder noget for dem, og fordi at det er en rigtig, rigtig vigtig og samfundsbærende kulturinstitution. Så rigtig, rigtig godt møde her i dag. Håber, I får nogle gode diskussioner, og så giver den gas i forhold til at få åbnet op, når det er, at der bliver mulighed for det, så vi kan få rigtig mange til at bruge bibliotekerne igen. Tak for ordet.